Jeg har en redningsprocent på 100% i en DM-final. Det er sandt. Ja. Ja, nemlig. Jeg har været statist i en reklamefilm for Arla. Det er sandt. Det er falsk. Ej! For helvede. Okay. Jeg kan ikke fordrage katte. Det er falsk. Ja. Jeg elsker katte. Okay. Jeg har altid gerne vil gå til klaver. Det er falsk. Det er sandt. Det passer ikke. Jo! Det er rigtigt. For helvede. Nå, jeg skulle op til ny køreprøve, fordi jeg kørte for stærkt. Det er sandt. Nej, jeg kører som en drøm med det for helvede. Gør aldrig min bog. Den film, jeg har set absolut flest gange, det er Titanic. Ja, den køber jeg. Nej. Jeg har engang scoret 21 mål i en kamp. Det kunne godt lade sig gøre. Det er sandt. Jeg tror aldrig, jeg har skudt 21 gange, så det passer ikke. Og jeg valgte fodbold frem for håndbold, da jeg var 14 år. Det er ikke sandt. Det er sandt. Det tror jeg ikke på. Du er dårlig til fodbold. Det var mig, der gjorde det. Ej. Vi er done. Dårlig pokerface. Jeg vandt. Ikke? Lykke med det. Yes! Hvad er straffen? Hvad skal hun... Øv!